taget til Ribe, og her der skal vi besøge Mikkel Hansen. Han har bageriet på Pompeji. Lad os gå indenfor og se, hvad han har fundet på af chokolade i brødet. Hej Mikkel. Goddag Kent. Tak fordi du måtte komme. Velkommen. Jeg har glædet mig til at se, hvad du har lavet. Jamen, jeg har lavet en masse spændende mønter og en masse chokolade. Det blev rigtig godt. Ja. Lad os se, hvad du har på. Ja. Jeg hedder Mikkel Hansen. Jeg er bagermester her i Ribe ved Pompeji, som jeg har drevet de sidste 22 år. Jamen, Kent, lad os gå i bageriet og se, hvad jeg har fundet på. Prøv at se her. De dufter godt. Ja, det ser virkelig godt ud. Og de får lige det der krakkelige. Ja, lige præcis. Og man har faktisk stadigvæk farven fra både indbær og fra mubil. Ja, dem her. Ja, jeg er nødt til lige at brække noget. Jeg skal have duftet på den. Det er virkelig godt. Så ser du også, at der er stadigvæk lidt indbær, der er valgsmidlerne i. Ja. Så er der lidt små tungs af mubil. Ja. Prøv lige at forklare lidt omkring... den her vej, det er en dejlig fuldkorn. Ja. Og poppet ru og mørk chokolade, 811. Ja. Ja, jeg gør det, jeg blander de proppe ruer og mørk chokolade, så jeg lader en lille kogende vand på, og blander det rigtig godt sammen, så kan du lov til at stå og trække i 4-5 timer. Ja. Så det er sådan trækker ind i kernerne. Ja. Og så når det kører godt af, så tilsætter jeg det selve dejen, når den kører den. Ja. Og den kører med en sur dej og fuldkornsvede og almindelig hvedemel. Ja. Og hvor lang tid skal den så ligge i? Ja, den ligger 4 timer. Ja. Og så folder jeg lidt sammen, og så ryger jeg på køl. Ja. Og så har du jo egentlig fået al flavoren, både fra chokoladen, når du nu har kommet kogende vand på, ikke? Og den der poppet. Du får ligesom trunget det hele ud. Ja, lige præcis. Ja. Og det er også ideen med, fordi jeg synes, den her mørk chokolade, den går godt sammen med det der ru. Ja. For de her poppet ru, det har sådan en kraftig smag af ru. Så derfor synes jeg, at mørk chokolade og ro, det går godt sammen. Det skal ikke være noget, der er sødere end det, så det skal være sådan en spilmund. Ja, også fordi der er sur der. Ja, og det står og hæver det ikke, fordi det står raske, men det står inde i raskeskabet med noget damp. Inden kan du sætte i raskeskabet, fordi chokoladen den har sådan med at sætte sig lidt. Ja. Så den er godt at få lidt varme igen. Ja. Og så er den sådan åbent sig lidt mere. Ja. Hvis den står for kold, så kan den godt sætte sig for meget. Ja. Så det skal man lige så lege lidt med. Så sænker man lidt processen. Det gør man, ja. Der er jo masser af fedt i sådan chokolade. Men det ser virkelig spændende ud. Ja. Det ser godt ud. Har du kunne mærke den helt store ændring i din måde at arbejde med dejene på, når du kommer chokolade? Ja, der er væsentlig ændring. Ja. Ja. Lad os tage højde for, at det her er rigtig mød. Det her dej, den er jo sat sig lidt. Ja. Men den virker ikke særlig blød. Men når jeg tager den op, så er det med vand på hænderne. Ja. Så er den er virkelig blød. Ej, ja. Ja, altså vi sætter jo virkelig stor pris på, at du også har taget den udfordring op. Ja, men jeg synes, at det er lidt spændende. Ja. Jeg er vant til at stå og lege med mange forskellige meltyper og vandmænd og forskellige smage, forskellige sur. Ja. Så sove i chokolade, det er jo noget helt andet. Ja. Også fordi vi har alle de typer, som vi har. Ja. Den mørke og ruby og gold. Ja. Så. Det giver jo unægteligt også en god duft i bagerien, når du begynder at afbære det. Ikke? Også når vi bærer det, også når vi bare laver blandinger til det. Vi tager nogle af bollerne med den her ruby her, der vi prøver. Ja. Og den smager faktisk rigtig godt. Ja. Hvem er din største partner, dine kunder her i Ribe? Vi laver meget også til unge mennesker. Ja. Lige fra bøtteren, sandwich og alt i fast food. Og så har vi også alt det mere traditionelle, som de gamle vi gerne vil have. Ja. Lidt ældre people. Ja. Så får det en tid bare lidt... lige en lille opstramning. Ja. Må jeg prøve også? Det må du godt. Den er fedt. Jeg skal nok have lidt mel på. Det er noget med, at du lukker det af, ikke? Altså, så det får et... Og de lige får... Det virker i bunden, eller hvad? Og det får lige at stramme gulvet lige inden man slår dem op. Til mit, det blev jo langt fra så godt som dit. Ja, man kan godt se, at du er mere med normal chokolade og tempereringer, det jeg gør, end du har med dig. Men det kan du jo lære at kende. Ja, tak skal du have. Jeg ser jo ofte også nogle gange, hvor man bruger spartel, når man strammer det. Det kan man også, ja. Okay. Det er nok det. Jeg er vant til at bruge spartel, så det er nok derfor, at det er jo sådan her. Ja, præcis. Nemlig. Og så strammer den. Ja. Det kan man spartel. Ja. Det er ligesom at temperere chokolade. Simpelthen. Men Kent, lad os prøve at kigge til specialrådene her. Allerede nu her, der dufter det jo helt ekstremt godt. Ja, og de ser også fin spring i dem. Ja. Prøv at se, de er sprunget. Ja. Fint der, hvor smidt er. Åh, det dufter godt. Så, det er mega godt. Det er godkendt. Ja, det er godkendt det der. Mikkel, jeg kan jo ikke vente. Vi skal have smagt på fugassen herovre. Det skal vi. Den dufter jo helt vildt godt.
Og er der en, speciel teknik, hvordan man skærer den? Fordi det er sådan også et brudbrød også, ikke? Ja, det er det. Det er jo et madbrød. Fransk madbrød, som du bruger. Og du kan jo blande hvad som helst, hvad du kan lide. Det kan være valmød eller en eller anden. Men vi har jo brugt kål i dag, for at få den der lidt saltet karamelsmag i dag. Ja. Det synes jeg, det passer. Det passer meget godt til sådan en traditionel fugas. Ja. Så. Ja. Og, du får lov. Ja, jo tak. Og hvordan man laver det snita af det her, du har jo dejen i en trekant. Ja. Så tager du simpelthen skraver og hakker ned, så du deler og trækker ned. Ja. Og så bærer du det. Og så kommer mønstret. Nemlig. Ja. Det lyder altså godt, når man lige får skåret igennem det her, hva'? Nu vil den her fugas jo, normalt så er den jo lidt lettere i, men vi er chokolade i, så bliver den sådan lidt mere tæt. Ja. Så en tættere krumme i den. En tættere krumme, ja. Det dufter godt. Det er jo sådan en, også den der en form for karamellisering, der sker i skorpen, for det giver bare noget. Og den får den der lidt tæt krumme på grund af chokoladen. Ja, nemt. Normalt har du huller i fugas. Mm. Den er jo stadigvæk let. Ja. Og kort i bidet. Og det er jo chokoladen, der gør det. Så synes jeg jo også, inden vi lige smager på de her brød, altså med mælkechokoladen og den mørke chokolade, så skal vi have den her. Ja. Det er jo sådan en ruby-chokolade med sådan en sæsonbolle, ikke? Man kan se, at der er lidt huller af chokoladen herinde. Ja. Det ser super lækkert ud. Ja, så er det crunchy fra mandlerne. Fra mandlerne, ja. Og vil man have lidt mere hvid i dem, så kan man jo riste mandlerne. Ja, nemlig. Det kan man. Men man har også havreflager, som smager igennem. Mm. Men jeg synes, det smager godt, men lige har det søde ruby. Ja, det gør det. Så er det lidt hvid fra mandlerne, ikke? Ja, jeg synes, det har været interessant, at du har taget den her udfordring op. Jeg synes, det har været spændende. Det har været noget andet, vi peger på at lege med. Ja. Så ja, jeg synes det også, det har været rigtig spændende på vej. Og helt klart, du har mestret det hele, hvor du har leget med mange typer af chokolader og, og virkelig gå i dybden med, kan jeg se. Tak fordi vi må komme forbi og se, hvad du har lavet. Velkommen. Skulle det være en anden gang. Jeg synes, det har været sjovt. Tak.